Jeg har overtalt Hans, fordi Hans er et meget beskedent menneske. Det har I sikkert fornemmet. Så jeg har måttet overtale ham kraftigt til også at spille et par solonumre, når vi spiller vores koncerter. Så må jeg have lov til at præsentere på banjo Mr. Hans Grosvold. Nu bliver stemningen helt rigtig.